3.000 elever fra handelsskoler og 10. klasser landet over har siden august arbejdet med iværksætteri i et fag kaldet Young Enterprise. Her lærer de, hvad det vil sige at drive egen virksomhed og udvikle og markedsføre et produkt. Omkring 1.500 af eleverne præsenterede torsdag deres produkter og idéer på en regional salgsmesse i Lyngby Storcenter. Det er jo sådan, når de unge mennesker har fået en idé, har produceret den, ja, så skal de ud og markedsføre den og prøve at sælge den. Og det er det, de så viser her på en stand. Vi har et apparat her, som du kan se. Det er et apparat til folk, der snorker. Snorken det bliver registreret hernede, og så afsender den en lyd. Og det kunne for eksempel være musik, efter eget smag selvfølgelig, eller fuglekvider, hvad man nu har lyst til. Og det er simpelthen, hvad vores produktet går ud på. Vi har læderarmbånd til kvinder og også mænd. Her har vi 2 af dem til kvinder. 2 modeller, som selv er lavet. Når det er ved at gå over, så har vi lavet det sådan, at det der bimetal, det løfter den her gryde. Det bimetallet gør, det er, at det bukker, som du kan se. Der, det bukker op, når det får varme. Og når det så bliver koldt igen, så bøjer det så ned igen. Så hvis du er i gang med at koge kartofler, ikke? Kan du sidde i sofaen og se tv og sådan noget imens. Der er rigtig mange gode idéer og produkter, og jeg synes, de har gjort ufattelig meget ud af det med hensyn til deres markedsføring og deres økonomi. Hvis man taler om egentlig reelle produkter, når vi er færdige, som kommer ud og bliver lanceret, så er det nok de færreste, men det er jo også mere processen, og det, de har været igennem, markedsføring, økonomi, hvad der nu kan være i det at drive en virksomhed, de kan gå over og bruge på de virksomheder, de nu kommer ud i, når de er færdige her på typisk handelsskolen. Dagen bød blandt andet også på underholdning fra rapperen og foredragsholderen Ardef. Men min plan om musik, det fik jeg ikke sådan rigtig tid til, plus jeg kunne ikke rigtig snakke med mine forældre om det. Og Lyngbys nye borgmester Søren P. Rasmussen afslørede vinderen i konkurrencen om at blive den bedste iværksættervirksomhed. Og førstepræmien går til Mank. Prisen gik til gruppen Mank fra CBH Vest HG i Ishøj, som har opfundet en fodboldstrømpe med indbygget benskinne.